jeg skal bevise for potensfunktionen, der lyder på y lige med b gange x. Det er a. Og vi har 2 punkter, der hedder x1 og xy2. Y2 er det samme som b gange x2 og a. Og y1 er det samme som b gange x1 og f1. Starter vi med at dividere. Så forsvinder b. Så sætter den sådan her. Lig med x2 a det. Og så har vi x1 i a det tilbage. Og så vil jeg benytte lak. Nej. Så skal vi lave en optag. Okay, grunden til, at I går ud for hinanden, det er fordi den ene det er... Undskyld.